Okay, det her det er det bevis, jeg vil lave. Og jeg starter med ligesom at tegne et lille koordinatsystem, hvor vi her har y, eller fx kan man også kalde det, og så har man x her. Og så laver vi en ret linje, der ikke er lodret, fordi hvis den er lodret, så kan vi ikke regne på den. Og så sætter jeg 2 punkter. Og det ene her, det er A, og det andet, det er B. Og fordi vi har en ret linje, så skriver jeg også lige ligningen op for den rette linje, hvilket er y lige med ax plus b. Det jeg så rigtig gerne vil finde ud af, det er, at jeg har jo de her punkter, jeg ved godt, hvor de står, men jeg vil rigtig gerne finde ud af hældningskoefficienten. Ja. Det er det, jeg rigtig gerne vil finde ud af. Og jeg ved jo, at punkterne, de har et punkt her, og der er et punkt her. Så det er simpelthen hældningskoefficienten, jeg gerne vil finde. Men fordi vi har 2 punkter, så skriver jeg lige ligningen op for begge punkter. Og det vil sige, at vi har y1, hvilket er lige med ax1 plus b. Og så har vi y2, hvilket er lige med ax2 plus b. Så har vi dem her. Så vil vi ligesom gerne sætte dem ind i en ligning. Og det jeg gør, det er så, at jeg skriver y2 minus y1 er lig med ax2 plus b minus ax1 plus b. Det jeg har gjort her, det er, at jeg egentlig har sat de 2 ligninger ind i en sammenligning. Så vi har her, den der hedder y2 er lige med ax2 plus b. Den ligger egentlig her, hvor vi har y2 her, og så lige med ax plus b her. Og vi har en y1 her, er lige med ax1 plus b, som ligger hernede. Så dem har vi egentlig tegnet op nu. Eller dem har vi egentlig sat ind i den samme. Og det har jeg gjort, fordi at så kan jeg nemlig gøre sådan, at b, de går nemlig ud med hinanden, fordi der er minus imellem, så det minuser hinanden. Det gør så, at jeg har y2 minus y1 lige med ax2 minus ax1. Og ved at de ligesom gik ud med hinanden, så fik vi også ophævet parenteserne rundt om. Det jeg så gerne vil have nu, det er, at jeg vil gerne have samlet mine tal. Så jeg vil gerne have a til at stå mere alene, og jeg vil gerne have tallene til at stå mere alene. Så derfor så gør jeg det, at jeg skriver det samme med det her med at se y2 minus y1 er lige med a parentes x2 minus x1. Der er egentlig ikke sket nogen forskel. Det jeg har gjort, det er bare, at jeg har rykket a'et, så det er blevet isoleret. Men jeg kan stadigvæk gange ind i parentesen. Jeg kan stadigvæk sige a gange, fordi der er det her usynlige gangetal her foran parentesen. Så jeg kan stadigvæk sige a gange med x2, og så har vi jo det samme. Og det samme kan jeg jo så selvfølgelig gøre hen ved x1. Så jeg har stadigvæk a til at stå der. Men det er a til at stå der. Men det jeg gerne vil have, det er, at jeg vil gerne have a til at stå endnu mere alene. Så derfor så rykker jeg a over på den anden side af parentes, eller anden side af lig med tegnet. Og derfor så kommer det så til at se sådan her ud, hvor den hedder a er lig med y2 minus y1 divideret med x2 minus
x1. Og det der så er, at der egentlig er sket her, det er, at først var der et gangetegn foran, men fordi at a det skifter plads, så skifter fortegnet også, eller fortegnet ændrer sig til det modsatte, så derfor med så kommer der et divisionstegn i stedet for. Så det vil sige, at den færdige enheder, så den ligning, jeg egentlig skal bruge til, at jeg kan regne hældningskoefficienten med, det vil så sige, at det er a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, for at jeg kan finde den.